valgt at indgå et samarbejde med MobilePay, fordi vi kan se, at det har en stor værdi for vores gæster. Det er nemmere og hurtigere at arbejde med MobilePay end kontant. Jeg har oplevet MobilePay som en professionel og erfaren partner, som vi vil fortsætte at samarbejde med i mange år frem i tiden.